Medieavisen, god aften. Flere og flere er begyndt at bruge computere. Blandt andet er denne mand efterlyst for at have stjålet NASA's dyrebare computer. Den siges at bruges til at finde oplysninger folk NASA ikke kender til. Radioen forsvinder fra DK, udtaler en professor i radiologi. Folk går simpelthen bare ind på internettet og finder det musik, de gerne vil høre. TV, hvor er titlen på en ny film, der vil komme til efteråret, som omhandler, at TV'et ikke vil være der om 9 år, på grund af, at folk går ind på internettet og ser det underholdning, de gerne vil. Vold forsvinder fra gaderne, viser nye statistikker over computerspil. Børnene lever i en virtuelle verden og udlever volden derinde i stedet for på gaderne. TV2 News lukker, de er simpelthen bukket under for mediepresset. Nu vil jeg give den videre til Mark med sporten. Mange tak for det. Sporten i dag. Ronaldinho har endelig skiftet til klub AC Milan. Der har i lang tid været gang i forhandlinger, men Milans sportschef har altid sagt, at prisen var alt for høj. Men nu er de endelig kommet til enighed, og Ronaldinho han skifter beslutningen af sæson 2008. En mand fra Måløv forvekslede i går en and med en fodbold. Hans navn siges at være Simon Hauberg Rasmussen, og han ligger nu på hospitalet i Herlev med et åbent benbrud. Tom Christensen styrtede for anden gang i sin Lamborghini Gallardo nede på vejene i Frankrig. Det er altså hans anden styrt i år, men han er ude for livsfare. Jan Magnussen vandt. Han vandt sit 3. trofæ i Amerika. Det var rigtig flot klaret. Sporten for i dag. Tilbage til dig, Marcel. Ja, nu stiller vi om til vejret. Vejret er sponsoreret af Galle og Jessen. Mange tak for en meget varm velkomst, Marcel. Her ser vi Danmark. Der er en masse skyer. Det er så det, som vi har kunnet mærke her de sidste dage. Det er regn. Det er simpelthen fordi, at det er blevet kølet af alle de skyer, som så gør, at vi får regn. Her ser vi hele jorden. Her er der også et par skyer. Men de vil dog gå i opløsning, så vi kommer ikke til at se meget til dem. Faktisk så skal vi slet ikke se noget til dem. De er nemlig helt opløst. Så vi får faktisk en masse sol. Men pas på derude. Alle små børn, I skal huske af at få solcreme på. Fordi ja, der er altså noget, der kaldes UV-stråling, som er oppe på 8000. Og det er altså ikke godt. Her har jeg så også lavet en lille 5-døgns prognose. Skyerne, det vil igen begynde at fordampe, fordi ja, der kommer så meget sol, at det simpelthen gør, at der kommer alt det her vand, det kommer op i luften. Vi kommer til at kunne mærke af, at solen den bliver dækket til. Faktisk hele 4 dage. Og så begynder det så at falde igen her på fredag, og så kommer der sol. Og sådan vil det så blive ved, indtil vi får et lidt dårligere vejr. Også her med varmen. Det er en lille underdrivelse. Den kommer slet ikke op på 20. Den kommer op på 58. Det er der så sikkert mange, som vil tænke, det er umuligt. Men nej, intet er umuligt for en meteorolog. Jeg er meteorolog, jeg er uddannet fysiker. Og det er noget med hinanden at gøre. Videre til jer, Marcel. Ja, tak for i aften.